bliver jo ikke stjålet her, hvad? Hvis hun for eksempel har sin skulder stående det samme sted inden for en lejlighed. Må jeg låne tandbørsten også? Nej, det må du ikke. Du må låne den i morgen, du er rigtig gerne her i morgen. Hvad er det? Kan du fortælle, hvad der er, I laver, Vito? Hvad er det, I laver? Hvad laver I? Vi pusser det her. Pusser I motorcykel? Ja. Det var lige før, Vito skulle med til at pusse. Ej, hvor bliver den flot. Ej, hvor bliver den flot. Og så skal du hjælpe mig, når min cykel skal pusses. Vito, vil du hjælpe mig, når min cykel skal pusses? Den kan vi tage. Kan man ikke tage det her af? Ej, hvor bliver det flot.